at putte elektriciteten ind. Han har lastbilkørekort. Jeg har aldrig set en så dum som Hjalte, men han kan ikke gøre for det. Nu skal jeg så redde det igen. Det bliver lidt svært, men jeg prøver. Sådan der. Den er jo selvfølgelig sat forkert ind, fordi denne her hører den der, jeg peger på. Den skal jo glide ind i den ramme, der sidder derinde. Og det gør jeg så nu. Men jeg er en super chef og en super mentor og har utrolig meget tålmodighed. Over and out.